ret gerne pushe det faktisk, hvis vi kan. 700 HP. Lux er smuttet fra bot, så hun går på med igen. Jeg har ikke nogen wards. Jeg får os ind her på. Jeg sætter sig bagfra. Jeg er ude, så hun ikke kan ulte os. Helt derop. Okay, jeg tror vi skal ud. Vi er ude. Ja. Vi står der, indtil vi går top nu. Ringer top. Ja. Vi kan tage en red. Fordi vi kan tage så meget lignende. Vi er ikke lagget længe, så vi har fint nok gået på os. Ja, ja. Synlig Rengar. Hvorhenne? Ja, nej. Nice. Der. Ja. Kan vi push top nu? Kan også tage midt ind, men jeg push. Tag toppen, tag toppen. Og så back, fordi vi har meget guld, tror jeg. Jeg har 2000 i hvert fald. Jeg har også 2000. Vi har 4 liv. Back. Men god snowboarding, gutter. De tager nok en midtårn på det her. Men det kan vi leve med, tænker jeg. Ja. Jeg har håndgart, det er lige ved at kan nå at tage det. Vi når dig op. Nej! Det var ikke noget, der så. Jeg så det godt. Fuck dig. Det var dårligt. Det var dårligt. Nej, de når engang at få noget på tårnen. Det er luksabon. Der er en blue buff. Hvordan er den? Ikke lige nu. De har lige wardet op til at tage dragen, men jeg tænker, vi bare skal rush midt. Ja, det kan vi egentlig godt, lige sige. Der er ikke drage lige nu. Der er ikke nogen drage. Der er ikke klister herovre. Husk jer ned i bunden. Ja. Okay, besvare jer. Fall back. Jeg løber opad. Jeg er på vej op til jer. Pas på, at du ikke løber ind i dem. Jamen, jeg løber den meget set. Ah, der. Okay. Jeg kigger ikke lige. Jeg er klar, min. Go. Okay, bare pas på. Han topper på. Jo, vi har Kha'Zix. Midt, en hæppet der. Ja. Stå derovre. Stå her. Melista. En hæppet der. Stop. Ja. Ja, som om I nogensinde kommer til at dræbe mig i det her spil. Bare send tårn. Ja, jeg skal lige nå. Han kommer ud på den der. Nej. Backer vi ud, eller fortsætter vi? Jeg tror ikke, vi fortsætter. Vi vil ikke følge nogen af os, der løber, ikke? Nej. Fuck. Skal vi presse bot? Ja, vi kan også... Hvis vi går her og tager minionsene, så kommer der lige pludselig minions til os i bunden. Der kommer minions lige om lidt. Jeg tror, at vi skal tage drage og så back. Okay. Ja. Mit passive bygger på tårnet. Okay. Drage om 20, så bare gør noget endnu. Der er blå op. Den vil jeg gerne have faktisk. Den vil jeg rigtig gerne have. Drage kommer ud. Nej, nå lad. Det bliver basen, de er lidt at lege med op, jeg synes. Ja.
Ja, det kan de ikke. Ja. Ja, vi presser vel bot for at få den sidste inhibitor, så går vi ind og vinder. Okay. Vi skulle ikke tage Baron. Ja, vi godt. Det gør noget ved det med to inhibitors ned. Lad os få nogle wards op og se, hvordan de står, når vi lige gør det. Jeg ved det ikke. Hvad siger du? Ja, det kunne være fint nok. Ja. På Baron er den sikkert så meget enten på... Det er det. Det er fordi, det tager på midt, vi har nede. Vi er svært ved at komme ud. Ja, det kan den. Må jeg få den anden, Sander? Nej, det er så vigtigt at blubbe op, så bare tag den. Okay. Jeg smider ward her og herovre. Okay, de reagerer ikke rigtigt på det. Skal vi starte? Ja, det gør vi. Vent lige... Nå. Ja, vi starter. Ja. Tak, Lux er også stadig klar. Ring op B, ja. Ja. Vi skal lige holde andet, så kan man komme ind derfra måske. Jeg har ikke set dem gå derop, men... Bare vent derom, det er sådan fake. Jamen, kaster ikke sammen mere. Nej, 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 nok fint. Ingen. Har vi liv nok, eller skal vi lige tilbage først? Nej, det, vi har health regeneration og sådan noget, skal vi tænke. Ikke med børn længere. Nej, men jeg har lifesteal. Nej, men det er også til sind. Jeg ved godt, han har sind. Han har også lifesteal. Jeg har kaster ikke. Ja, jeg har. Ja, lad os sende. Lige på tower herovre. Man kan lige bruge, så han er lige at bruge til at spise her nu. Ja, det er selvfølgelig også fint nok, at han gerne nogle supermænd, sådan lidt af det. Men det popper os jo bare på en måde. LOL! Putter du med job. Det er første gang, jeg nogensinde har flashhugget, eller nogen har hugget nogen, der har flashet. Ja. Dem, de fik nogle kills, synes jeg, den var ret sikker. Der er ikke rigtig noget tidspunkt, hvor de rigtig kunne komme igen. De fik de der en kill der ved level 1, og det var det. Det største problem er, at jeg kan lære, hvornår jeg kan gå ind som Jace, og hvornår jeg ikke kan. Mm. Ja. Det sidder lidt dårligt, hvis man går ind for gap. Ja. Det er også fordi, jeg har ikke spillet ham så meget endnu. Så det skal nok lære. Jeg kan ikke se... Siger man Kalista counter Sevilla, jeg kan ikke se hvordan. Det måske bare mig. Nej, man siger Sevilla counter Kalista. Ja. Fordi du kan spellshield hendes rent. Ja, det er også sådan. Men de pickede der Kalista efter jeg pickede, efter vi pickede Sevilla. Ja, det er fordi de to AD carries der bruges lige nu. Ja, de havde en combo med det også. Ja, lige præcis. Så var vi bare combo breakers herude. Hvad var der med det early game? Men Kasper vandt i bund og rundt i at spille. Yes! Yeah. Ved at vi fik presset den top. Ja, tror jeg. Så meget. Ringer der useless er. Så det skal vi gøre igen. Den første gang var det et luck, fordi han flasher efter jeg havde kastet Q, men det er så samme retning som Q rammer alligevel. Det var lidt det, der gjorde, vi fik killet. Hvad siger du med vilje? Jamen, jeg tror, at det var luck, men det er altså... Det er altså også lidt erfaring, det med, at man ikke helt selv ved det, men så... Kan man... Altså, sidder det bare i... Tænker, at man bare skal skyde længere frem. Fordi jeg har lang crap. Jamen, det er den, hvor du klikker, når du går, så er det også den, hvor du flasher. Ja. Nå. Men jeg ved ikke, hvad vi skal gøre anderledes, sådan så vi ikke mister et kill på din invader. Ah, vær hurtigt til at reagere. Ja, det handler også om, at hvis for eksempel jeg ikke kunne stå der og ward, hvor jeg normalt gør, så må man da være med at være så langt frem, altså så må man nødt til at stå meget defensivt i jungle. Ja. Det er ligesom i 3v3, der er der den der jungle-opstilling, der er super safe, fordi det står bare så defensivt, så det kan nærmest ikke gå. Så er du klar på, at du ikke skal spille Azrael nu? Ja. Men spørgsmålet er, om vi så skal lade Alistar være åben? Jamen, være åben lidt længere i hvert fald. Jamen, vil vi have ham, eller vil vi ikke have ham?
Nej, jeg mener, vi skal jo så ikke simpelthen de banner i spil, før vi kan... Men jeg føler også, måske Sevilla er så højt pick for os, vi vil hellere have Sevilla end Alistar. Ja, Sevilla kan ikke spille med Alistar. Der er absolut intet, du kan gøre ved ham. Nej. Hvad hedder han? Han hedder... Rakas. Du kan ikke engang spille Shield hans combo, på grund af han W, så tager den W, men han kommer så ikke ind til det, så du endda. Det gør det faktisk nemmere for ham, så. Du kan ikke pukke ham ud, så det er utroligt nederen at være mod af det, der er sådan. Det virker. Og sidste... Nå, men så er det ikke Ezreal, vi skal bande, så er det... Så er det hvad? Alistar. Skal vi bande Alistar? Vi ikke spille mod ham igen. Bruger det lidt hensyde til. Så kan vi få Ezreal. Det er bedre at få chance for Ezreal end... Time for a true display of skill! Jeg synes ikke, det er det værd. Nej, men kom... Bort til, hvor lort det er egentlig for. Victor. Det er meningen, han kan gøre noget. Hvad vil vi have her? Vi vil gerne se Sevilla. Ja. Hvad vil vi ellers have? Diana, Rost er den nye. Ja, den nye er måske... Nej, men... Hvad med jungler? Rost er jungler, ja. Vi kan også tage lige sind, hvis det er. Skal vi Sevilla lige sind, eller hvad? Jeg tager Sevilla. Ja. Yep. 3, 2, 1. Vi har som det næste, det kan vi godt. Morgana måske, det kan både spille sit Nautilus og Thresh. Jeg kunne godt sætte mig bag Morgana. Et eller andet, der i hvert fald kan hjælpe med de to hooks der. Men jeg ved ikke, hvad Blab siger. Eller om du har et alternativ. Jeg har ikke noget alternativ. Jeg har meldt Braum, men nok mest Morgana. Ja, mest Morgana, fordi Braum må du ikke hjælpe mod de der hooks der. Hvad så med... Jeg tænker Fizz, jeg kan undgå hans ult. Okay. Jeg tager Morgana. Yep. 3, 2, 1, nu. Vi er ikke ret tanky til gengæld på det her team. Nå. Jeg synes ikke nu, det er late game. Nej, vi skal end early her. Altså... Der er ikke noget at rafle om, ja, det skal vi bare. Ja, nok, Sian. Hedder spille med nok. Hedder spille med nok. Vi skal bare spille, siger Lance Old. Åh. Ja, det virker. Det er måske bedre at spille, siger Lance 4, sådan jeg ikke dør. Nej. Hvad, jeg kan ikke spille, siger det, når han har lagt det på mig, gør. Hvad er det omvendt? Det er for sent. Hvad skal lige min brev? Hvor smidt det med? Det når han ikke. Tænder! Fedt. Hvad skulle han? Hvad sine briller? Fuck, de nu gav os faggots.
Ja, det